Hej, jeg er Benny One, og velkommen tilbage til mere Binding of Isaac Rebirth. Og vi fortsætter faktisk bare direkte på slap. Jeg døde jo, og man kan sige, man dør og sådan noget der, og så skal man starte forfra. Men når man har de her coins, hvor man kan købe ting, så kan man give sådan nogle donationer. Og så vidt jeg har forstået, så jo flere donationer man giver, jo bedre sådan icing kan man komme til at købe og sådan noget der. Så vi skal egentlig bare prøve at se, om vi kan gennemføre det igen. Agtigt. Og jeg så i den episode 1, der var allerede Mads, der havde givet nogle gode råd og sådan noget der. Toxic bomb. Så der er sådan nogle pøllebomber. Og så er der camp, ikke? Hold kæft, man. Hvorfor sidder mit hår så fuck? Det er jo nok, at jeg har headset på. Nå, jeg skal give den gas, man. Se om vi kan flække nogle mobs. Ja, man kan sige, at det her spil er rigtig meget repetition. Der er nogen, sagde til mig, at hvis man har en sten med X på, og der er der faktisk noget på den her hernede, så burde man faktisk kunne få en guldkiste. Okay. Der er ikke noget, så guldkiste, men noget, der er godt i hvert fald. Det var der på den her hjørne der, det ved ikke, man lader mærke til. Så so that's very no, yes. That's very no. Very no. Very nice, ikke? Ui. Oh. Og der går, ej fuck, man løg sådan en der, man havde sikkert set. Fuck, jeg må. Altså, jeg har den her bror her, som vores gameplay, som jeg fortsætter på hele tiden, hver gang vi spiller, vi filmer her. Og så er en anden, jeg spiller ved siden af, for bare at øve mig, ikke? Og jeg føler sig, at jeg er blevet sådan okay til det, men jeg har ikke gennemført det endnu. What the fuck? Røde pøller? Det har jeg ikke set før. Der er så fucking, what the fuck? What? Okay, det har jeg ikke set før, det her. Røde pøller, der healer sig selv igen. GG, man. GG. Åh, nej, de her fucking mødkopper her. Not my soul. Dyr noget med dig, man. Okay. Ej, altså, der var sådan nogle pølleklumper, altså, hvad skal der ske? Eller det er pølledråber, ikke? Pølledråber. Ej, ja, det vil jeg ikke. Gider jeg virkelig op for en bombe for at finde ud af, om der er noget inde i lorten der? Det er bare lort, ikke altså? Det er bare fucking skrald. Lort. Bræk. Fuck, man. Er der klar til at gå tilbage? Der var ikke nogen nøgle, så jeg kan ikke rigtig... der er lige noget der. Der var lige lidt Chris der. I got them hearts, man. I got them hearts. Nå, hvad er den første? Er der bøks? Oh man! Så man kan sige, at også det er sådan nogle skrevet comments på den første episode, det er meget repetition, og det er at lære de her monsters pattern at kende. Jeg gætter på det også noget med at lære items at kende, hvad de kan og sådan noget der, men jeg har sådan kigget på sådan en liste over mange items der er, der er bare så fucking mange, så det er fandme svært at skulle lære dem alle sammen ud noget, altså. Vil jeg sige i hvert fald. Don't spit on me, motherfucker! Fucking snot. Snot. Kan du give mig en nøgle, mand? Kan jeg... Nej, det kan jeg bruge sådan noget. Hvad er det her? En skål med pøller og en flue, eller hvad? HP op, okay. Okay. Ingen nøgler. Det kan jeg skal bare fuck videre, ikke? Nej, ben er det finere. Mor hader dig, ikke? Mor hader dig, det finere. Okay. Så. Jamuf. Så, dø med dig, ikke? Rolig. Easy boy. Du skal ikke sådan løbe efter en, altså. Svulme hjerne, ikke? Må lige slappe af, svulme hjerne. Hader de der fluer der, fordi de kan sådan flyve om bag stenene. Hvad har vi her? Item multiplier. Ingen idé om, hvad det fanden gør. Det må jeg lige gemme mig lige. Det her rum, det har jeg ikke rigtig forstået. Så nogen af jer, der ved, hvad det her rum betyder, med sådan skal, du ved, skal hey, og så sker der noget. Nej. Okay, jeg har ikke forstået det her rum endnu, hvad fanden det går ud på. Der er lige en pølle. You need to die, mister. You need to die.
Åh oh ja, giv mig et hjerte, jeg kan bruge sådan noget, jeg fik noget. Det der hjerte kan jeg bruge sådan noget. Give that shit to me, man. Wow, oh fuck, man. Fuck, man, jeg fik et chok der. Har vi noget spændende i de her? Nej, jeg ser ikke sådan ud. Fucking nøgler, man. Jeg har ikke noget til at åbne med. Du er efter keys. Wow, du kan jo hoppe over, hvis det er længe. Der er noget guf der, ser ud som om. Boom. Explosive pølle. Der er så meget lort med det spil her. Altså, bogstaveligt talt, der er sygt meget lort med. Der er så lige meget. Det er finere. Oh! Wow, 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 wow. Easy, boys. Oh, oh, fuck me. Oh! Og oh, der har vi en nøgle. Skal vi lige... Ej, jeg har én bombe. Lad os prøve den her. Er der med sådan en grå mønt der? Nogle gange så kan det give minus, og andre gange kan det give sygt meget. Der giver sygt meget. Og det er ret værd. Lad os lige gå tilbage og få åbnet nogle rooms med den nøgle, vi har fået. Den nøgle, vi har født. Lad os gå herind. Okay, så jeg kan se, jeg har doneret nogle penge her, ikke? Så det er noget med, jo mere man donerer, jo bedre items kan man sådan få-agtigt. Skal jeg købe noget her? Nej, jeg tror bare, jeg skal bare donere nogle penge. A blue map has appeared. Ja, det er svært også. Det er vel ikke. Så er det bare fucking top donation. Den er man. Cool. Lad os bare... okay. Okay. Så lige kommer ud her, og så... Jeg har bare gået ned og flikker ham den næste her. Jeg har bare ikke fået en skid item, så jeg har masser af liv og sådan noget der. My liv er alone. It's not enough, not enough, not. I need some items to pump me up, pump me up, pump me up. Åh! Åh, satan da, oj! Åh! Åh, fuck, man. Jeg mister bare min dæmonhjerter, hvad fanden det er. Du skal fandme ikke skide foran mig, man. Hvad fanden er det for noget? Så tror bare, at den kan fylde mig med lort, altså. Hvad fanden er det for noget? Ja, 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 ja. Kom nu bare her, altså. Jo, kom! Slap mig af! Kom nu bare her, altså. Sådan der, man. Jeg er da ikke brugt skid. Hvad er det, jeg er ikke så for? Pinde? Tears plus shot speed? Cool. Åh, fuck, man. Hans øjne er bare fuldstændig shit, dog, man. Lad os bare komme videre. Fuck, man. Vi kommer langt nu, man. Så bliver han bare skidt på og sådan noget der. Det er fint nok. Fint nok. Han er vant til det, ikke? Fuck, dit øjne, de er klamme, man. Det er fucking klamt at se på det der. Shit, man. Boner! Boner-drengene, man. Det er mit, mit crew, det her, man. Fuck, man. Don't boner me so much. Giv mig den her bombe der, man. Ja. Ja. Åh, det er bare røghul. Åh, fuck, man. Det er røghul, der var med, man. Den skyder med lort, altså. De der fluer der, de er så rigtig nasty. Det er fordi, de lugter og spiser lort, men de bare springer. Det gør nas. Du kan næse, du. Åh! Vi har en bum-bum og en... myndig... Fuck, man. Wow. Fuck, man. Åh. Det er som heavy shit, man. Og så skal vi lige have ormen. Yes. Åh, oh, en troll bomb, den gider jeg bare slet ikke. Jeg ved ikke, om det hedder det, men det ligner for sådan en troll bomb. Er det hullet, det her? Nu tester vi lige, er det et hul, det der? Nej, det var det ikke. Der venter jeg lige med at gå ned, til jeg har noget mere gear, tror jeg. Åh, oh, shit, du. Fuck, man. Nej, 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 nej.
Og så skal man have en nøgle her, og nej, det gider slet ikke. Don't wanna go there, man. Don't wanna go there. Don't want to go there, man. Jeg spørger mig, om jeg kan springe hul her. Jeg tør ikke, man. Jeg har ikke en skid, man. I need more. Shit, du. Oh, that ain't good, man. That ain't good at all. That ain't good at all. Okay, de er måske så slemme, de her. Det føles ikke så slemt. I can take them. I can take them, man. Kom her til den klamme swoopy. Hvad laver det, man? Sådan der. Og ja, det er ikke brugt sådan skid, man. Det er bare det. Det er dem, der er dernede. Ah! Don't eat my soul. I need it for later. Oh, oh, oh. De er fandme svære at ramme, synes jeg. Og der er en del nails og nogle bombs. Bombs. Lad det være med at være så klam, altså. Stop med at være klam. Wow! Du er bare ekstra klam, man. Hvad sker der? Wow! Kommer jeg mod edderkop ud og sådan noget der? Nå, der er i hvert fald udgangen. Wow! Easy boy! Let's go easy with me. Nå. Lad os se her, har vi været. Ikke ligger noget i det hjerte her, der kan jeg bruge nu. Mmm, that is some delicious hearts. Fuck, man, så er bare fluer over det hele. Åh. Oh. Sådan der, og lidt mere hjerte. Jeg kan ikke bruge sådan noget lige nu, altså. Åh, oh, skal jeg bruge, ja, jeg skal den her, ja. Hvad er det her? Svul? Explosive thoughts. Og så double the action. Triple the excitement. Skal jeg gøre det? Jeg gør det. Ja, yeah, worth it. Worth it. Overhovedet ikke. Jeg skulle da gå ned der, man. I can go down there, man. Wow. Ah, fuck, man. De boner, man. Jeg troede, jeg kunne tage det, men det kunne jeg ikke. Bada bing, bada bum. Hvad så? Er det festen her, eller hvad? Hvad er det her? Det har jeg ikke set før. Vi donerer bare. Store upgrade. Ja, der var sådan en store upgrade. Ej, fuck man, sådan jammed. That ain't good, man. Nu bruger jeg altså en bombe på det der. Han er strong. Men jeg skal bruge det hjerte der. Til at fyre the fucking clicks. Så spørger jeg bare, om jeg gider tage chancen, og... Nå, det kan jeg sgu ikke mere. Så kan det også bare være lige meget, altså. Så er det bare videre, altså. Bare videre. Get up to the bows. Skraldmånd. Wow, fuck me. Shit, du. Åh, oh, fuck me, nu skal jeg lige tænke mig om her. Fuck, man. Åh, oh, det er sådan en prutbomb, så det virker ikke, sikkert ikke på ham. Åh, oh, det er godt, det her. Fuck, man. Wow. Du skal fandme ikke brække på mig, mand. Din store tarm. Wow. Det var ikke godt. Så. Med et halvt hjerte tilbage. Jeg tager lige det der, altså. The Black One. Er det en ske det her, eller hvad? Speed up. Ja, ja. Cool. Bare, lad os komme videre. Jeg prøver, at det er en virkelig dårlig runde, fordi jeg har bare ingen items overhovedet. Det er ikke godt. Ikke godt. Åh, fuck, man. Det her, det er bare så nederen, det er.
Ej, hvor det nederen. Fuck, det nederen. Fuck it, altså. I don't give a shit anymore. Ja, det er fandme det. Ej, come on! Fuck, man. Vi tager den en gang til. En gang til, ikke? En gang til. I can do this. Der har vi her. Ramming speed. Okay. Så kan jeg ramme ind i noget, eller hvad? Jeg har ingen idé. Okay. Ej, lort altså. Ah, hohoi! Så man kan sige, at størstedelen er der også bare held, ikke? Altså, vi kan se, hvor fucking dårlig runde det var det der, ikke? Der er noget hernede, jeg godt kan bruge. Wow! Skyde... Oi! Ja, men det ved jeg, på, du ved. Det sker nogle gange, ikke? Selv for den bedste. Det kan det, ja. Ah, fuck man, så får den mig alligevel. Svin. Fucking svinbål. Nå, en bombe, man. Kom så. Whoop! Ja, det er bedre end ingenting, altså. Der er lidt fluer her. Det er også fint nok, altså. Nå, vil du have det jo nøje lige? Ja, det er lige meget. Den får du ikke. Den er gennem bag sten. Kan du bare bruge en bombe? Ja, nej. Nå, vil du have en kiste? Jeg skal lige have en nøgle først. Ja, det er godt. Fucking svinbål, mand. Giv mig en nøgle. Giv mig en fucking nøgle eller et eller andet. Give me something, man. Give me something to work with. Oh, de der fucking dicklets, altså. Det er fandme gået ikke, altså. Jeg er træt af dem, det jeg har sagt til dem flere gange. Det forstår det ikke. Det er som om, de bare ikke forstår det, altså. De vil ikke forstå det. Kan jeg så ramme ind i dem, eller hvad? Jeg ved sgu ikke. Hvad har den nu i det? Whoop! God damn it! En endnu. En digler tilbage. Nu kommer du her, man. Så fuck, det ligger der. Det er ramme dig, hvad? Ja, fuck, man. Dø. Ja, tak. Og jeg har intet... Ej, der er ikke noget guf. Kan jeg komme videre? Ja, fuck det, mand. Det gør jeg sgu bare. Jeg har intet at miste, altså. Oh, det er bare ned det her, altså. Jamen, altså... Det der blod må heller ikke røre ved, altså. Det er virkelig bare frustrerende. Ej, hvor det var. Jeg har ikke noget bonus damage eller noget som helst. I got nothing, man. I got nothing. Oh, fuck, man. Fuck min asshole. Det ser bare måske nemt ud. Altså, jeg har siddet og set en eller anden gut fra Yogcast, der spiller det her sygt meget. Han får det bare så fucking nemt ud. Måske også fordi han har lavet over 700 episoder, ikke? Flyt dig, din grim flue. Gør det fucking med det i år. Gør det med det i år. Sådan der, mand. Så giv mig nogle hjerter. I need that shit, man. Og giv mig en damesko, ja. Det har jeg fandme brug for. Range up, man. Ja. Yeah. Fuck, man. Ja, det er fint, man. Det er fint. Let's do this. Fight. Den der har aldrig været inde før, jeg ved ikke hvad fanden det er. Nå, det er sådan noget boss, ja. Jo, jeg har været derinde. Jeg lyver. Til de der, ja. Og så bare battler en masse forskellige bosser. Så, og der var ikke en skid herinde. Fedt, man. Jo, der var en skid, der var der. Yes! Lad os bare komme. Wow! Pøttedrupper! Gå væk med jer. Gider ikke lege med jer. Gider du godt stå til det? Bup.
Skal bruge det jer til noget? Ej, de lederkopper skal bare gå væk, skal de. De bare gå væk med jer, altså. Peter og lederkopper, jeg gider ikke. Det er ikke langt. Bomber, mand! Fuck, hvor nice! Der er bomben i hjørnet der, jeg tror ikke rigtigt, jeg kan bruge til noget som helst. Altså, brugt master. Skulle lige til at slå den ordentligt her, der kunne jeg se. Jeg kunne se det på dig, mand. Fuck, mand, vi har mange bomber nu. Fucking, wow. Nice. Du er ikke nice. Du får en klam, mand. Nu skal du dø, smeltefjes. Nå, jeg gider ikke ned og nakke bossen nu, fordi at der er stadig lige nogle rhythms her, vi ikke har åbnet op for en nu. Don't cry, Mr. Barney. Fuck, man, du er syg i hovedet. Fuck, man, du, jeg kan ikke ramme dig jo. Du er lille irriterende. Death. Han skulle måske ikke have brugt det endnu. Ja, men det er fedt, man. Ingen nøgler, ikke? Der er ikke nogen sten, jeg kan smadre her. Ej, jeg brækker mig kraft. Jeg brækker mig, siger jeg til jer. Og her kan jeg da ikke komme ind. Fucking weird, altså. Jeg skal godt finde bare ned og nakke bossen, man. Så skal jeg sådan. Det er ikke nogen sten med Goofy. Ja, det er klamme. Klamme, John. Ja, ja, ja. Det gør man ej, du brækker dig ud over det hele. Fem skal også bruge sådan noget ram shit til, altså. Jeg kan ikke bruge det til en skid. Jeg har sgu gemt det der death card der. Skulle jeg nok. Skulle jeg nok, ikke? Men jeg kan altid være bare klog, ikke? Altid. Altid. Bop, bop! Why go med explosion? Nu har vi her kød, damage op og HP op. Ja! Åh! Mr. Barney! Nå, der er ikke engang noget. What? Der er bare... What? What? Okay. Nice. Okay. Nå, oh, fuck man. Okay. Okay. Det er finere, altså. Det er finere. Ja, vi er videre. Det er finere. Det går lidt bedre den her gang. Lad os prøve at se, om vi kan tage den her. Ja, okay, okay. Yes. Okay. Hvad kommer så nu? Åh, de er så fucking klamme, det der. Lige til dig, mister. Det er ikke noget mere, ikke? Lige til dig. Ah, kom nu. Ah! God damn it! Tyg nu for helvede! Yes! Dø! Ippidippidi boom boom! Oh! Hey, whoa! Fuck! Fuck, man. Oh! Shit, man skal bare koncentrere sig, altså. Fuck! Okay, ram virker bare overhovedet ikke.
Wow! Shit, du. Der er vel ikke nogen grund til at slukke de her bål her, der kan vi ikke få noget af dem. Nope. Okay. Hvor der er sådan øjne, der er ikke set før. Hvad sker der for det? Lige til dig. Sådan der, jeg går. Og der er nøgle, mand. Fedt, men ingen dør. Er der nogen, nej. Wow! Fuck, man. Ah, suk min kuk, altså. Oh, yes, give me that. Give me that. Hvor kæft, man. Du skal aldrig kæft, man, din orm. Dø nu. Dø nu. Yes. That's how you die. Du kan da ikke lide de der pig der, eller? Kan ikke rigtig finde ud af det. Sådan der. Så går vi herind. Hallo, Mr. Blackball. Sticky feet. Okay. Fuck, man, så bliver jeg bare nære, mand. Hvad sker der for det? I'm a big, big black. I'm a 13-year-old Asian boy. Så kan det være, at den, de sidder fast. Og du runaway to find out. Ja, okay, så er det selvfølgelig fluer, ikke? Jo, ja, så er der noget slå der. Ja. Det tænker jeg. Wow! Oh! Oh, ho, ho, ho. Woo! Kaboom! Nå, vi har ikke været helt ned i bunden her. So let's go down there, man. Let's go down there. Ui. Åh, satan. Åh, shit, du. That is some heavy shit, man. Så sådan ikke lade kromatere, fordi det er bare sådan lidt... Fem ikke skide på mig, mand. Hvad er det for noget? Fem ikke lukke sådan noget lort ud, altså. Så, nu må I fem med. Sådan der. Giv mig den nøgle der. Helt sikkert der. Og det er det, der er ikke nogen sten, der var... Nej, det er godt. Vi skal bare videre. Så rundt her, du. Kan jeg gøre noget for? Vi laver rød sovs, og laver jeg brun sovs. Så er det... It's okay, det her. It's okay. It's okay. Okay. Og den sidste er over. Yep. Fuck, hvad er det douche, man. Wow. Det må jeg sgu ikke se før, den der, man. Fuck, man. Fuck, man. Wow. Er det en boss? Fuck, det er en boss, man. Hvad sker der for det? Crazy. Så er der en af de mærkeligste bosser, jeg længere har set. But you need to die. That you need to do. Wow! Oh. Der døde den. Fik jeg noget godt loot. Fik ingenting, mand. Hvad sker der? Jeg kom ned til Dungeon Bows. Jeg hælder lige op og bruge en nøgle herop.
Lige her. Sovser lidt rundt her. Okay, jeg kan godt bruge Blackheart, og så vil jeg måske lige donere en enkelt Monice der. Der er faktisk noget her, hvor jeg ikke har været endnu. Så lad os gå op der og hygge os. Eller ned. Wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Fuck me. Oh. Fuck me. Wow, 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 wow. Fuck, kan jeg klare mig ham der, jo? Givet om der er en, det er sgu ikke. Det er nok ikke. Okay. Lad os bare komme ned og... Lad os komme videre. Ned og flække, the main boss. Down here. Boom, man. Nu trækker jeg lige strength kortet. Fuck, man. Har jeg kæmpet ham her? Jeg kan fandme ikke huske det. Han prøvede også, eller hvad? Han laver også noget, øvesauce. Wow! Fuck, man. Wow, han dør hurtigt, man. Det var sgu godt. Okay. Ej, skru løs, man. Tears og... Ja, bare alt op. Get up, bare. Give it up. Hvor langt er vi kommet? Vi er kommet sådan okay langt. Det er også lidt langt, når vi episode det her. It's okay. It's alright. Fuck, man, jeg kan derinde. Jeg gider ikke, jeg gider simpelthen ikke gå derinde. Det er bare så douche, det her, altså. Fucking dickless, altså. Hvad skal ske? Oh, fuck sake. Skal fandme ikke prøve på mig. Giv mig den nøgle der. Jamen lad os prøve at gå op her. What? What? Oh, fuck man, fuck. Oh, shit du. Fuck. Den er sgu da nice. Need to die, Mr. Meat. Yes, need to die. Sådan der, man. Lad os gå herind. Er der fest til den, eller hvad? Ja, en tampon. Eller hvad? Jeg prøvede at sidde selv. Hvad fuck er det der? Et eller andet touch. Fuck, han ser klam ud nu, man. Hvad sker der for det? Vi er så klamme, man. Vi er helt vildt klamme. Fuck, man. Åh, fuck, man. Fuck. Oh, jeg sprang døren. Fuck. Jeg sprang simpelthen døren op. It's okay. Lad os komme herind. Kan jeg feste nærmere? Au. Jeg vender den anden vej. Ja, så kan du bare dø. Det kan du fandme også, mand. Du så klap mig og brækker dig ud over det hele, mand. Det er fandme ulækkert, altså. Det skal ikke være en bræk der, men jeg har ikke sagt bedt, det er ikke bedt om eller noget som helst. Fuck, den der nøgle der, man. Nu vil jeg have den nøgle der. Fuck, man! Whatever, whatever, vi går bare videre, det er fint nok, altså. Det er fint nok. Gå bare herned. Der er så meget federe herned. Måske bare dø, ikke? Lad det være. Oh. Lad det være, lad det være, lad det være. Lad det være, lad det være, lad det være, lad det være. Oh. Sådan er det bare. Så skal jeg ofre mig for mønterne og miste liv, eller skal jeg... Fuck det. Sådan der. Det er fint nok. Jeg skal bare vente, jeg skal bare vente, jeg skal bare vente. Ah, det er mere. Åh! Oh, tjo, tjo. Oh! Hold nu kæft, man. Hvem er
det er lort, altså. Der er sgu en mønt der. Fuck, hvor fedt. Jeg skal bare gå så meget rundt her. Hvor muligt, så... Det er sort og stas, der kommer rundt over det hele. Nå, lige mønt mig der. Og så igen, bare sådan en kiste, der er sådan gennem den der, hvor jeg kan nå den, mand. Det er bare så douche, altså. Hvor der varmt det. Du kunne have fået den her, hvis du havde nogle af de andre abilities. Ja, fuck dig. Det skal bare være lige meget, ikke altså? Og der er rum her, jeg kan være nede i. Har ikke været hernede? Nej. Så for liv kan jeg få mønter. Det har jeg sgu ikke rigtig brug for. Omvendt kunne være meget nice. Skal vi herned og kigge? Åh, oh, da. Wow. Wow. Det er sgu den dukke der, der er levende, mand. Første gang jeg har set den levende. Fuck, mand. Nu er noget jord, der er rundt ude på gaden, mand. Jeg brækker mig kraftigt. Hvad er det her? En bog? Steam sale! 50% off! What the fuck? Ja, okay. Lige meget. Videre, mand. Videre. Lad os komme herind. Alt det lort, altså. Der er så meget lort. Ja, de der fucking dickless, altså. I skal bare suge den kuk, skal vi. Åh. Oh. Some heavy shit, man. Og så den sidste diglet. Så har han der. The hero of... eller andet. Okay. Nu bruger den her. Ja. Det er faktisk meget rart med det der slow shit der. Bare smør det godt ud over det hele her. Yes, you need to die, mister. Yes. Do that for me. Can you do that for me? Yes, you can. Og sådan der. Fuck, man. Boner der. Fuck, man, han de tyrer meget, man. Jeg gider ikke, når de tyrer, altså. Jeg gider ikke lege med, når de tyrer. Fuck, ned, man. Jeg kan ikke nå at komme væk. Fuck, man. Jeg har ikke min liv tilbage. Ja, jeg dør nu. Ja, prøv at se, man. Prøv lige at kigge. Fuck, man. Fuck my life. Hvordan skal jeg kunne klare bossen nu, man? Jeg har intet liv tilbage, altså. What to do? Og vi gør det bare. Så nu bare se, altså. Ja. Det er skammest trøn. Der er to af dem, mand! Hvad skal der ske? Jo, kom. Hvad skal der ske? Åh, oh, fuck, mand. Fuck, mand. Hvad er det, mand? Hvad skal der ske, altså? På et halvt liv, mand! Det var sådan noget... Goddammit. Fuck, mand. Cha-cha-cha! Du brækker dig bare, mand. Åh, fuck. Fuck, mand! En rød mælk, HP op, mand. Ja, giv mig som HP, mand. I need that shit. Fuck, mand. Jeg har været så langt før. Wow. Fuck, det er så crazy ud her. Ej, jeg dør jo her, jo. Jeg er dem til at dø her.
Fuck, man. Oh, shit, man. Hvad fuck er det for noget? Som jeg kun kan nappe bagfra, eller hvad? Ja, det er totalt sådan nogle, man kunne gøre bagfra. Hvorfor skal jeg nok dem, mand? Sådan der. Ja, dø, dø, dø. Ja! Og så den sidste. Det er lige til dig, mister. Ja. Fuck, man, det er svært, altså. Ja. Og så er det sådan der bare, jamen altså. God damn it, man. Fuck, man. Hvorfor skal det være så svært, altså? Sindssygt. Det er sådan lort, man. Jeg rammer ham, man. For hårdt. Bum bum, sagde det bare. Nå, der er ikke noget guf herinde. Så må jeg bare videre her. Ej, jeg kommer ikke til at kunne klare det her, man. Lad nu være, altså. Nu, ja, rolig med fluerne, ikke? Rolig med de der fluer, som jeg gælder lige nu. Og så kommer også en bonermand ud. Jeg kan slet ikke lade en bonermand, altså. Der kommer flere bonermænd, altså. Flere bonermænd, altså, der skal ske. Fuck, man. Don't bone me, altså. Den kommer og tager mig med en boner. Fuck, man. Det skyder så fucking hurtigt, jeg kan ikke nå at komme væk, altså. Ja. Sådan der. Shit. En boner vand tilbage. Fuck, man. Suk min kub, man. Nå, det var det episode. Jeg håber, at I nødvendigvis gjorde, som husker at like. Hvis gerne vil se mere, som husker at like. Og som håber, hvis like kan forklare det her shit her. Husk, hvis jeg har god råd, skriv dem i comments. Jeg er Benny One. Vi ses meget snart. Hej hej.